Jamen en kort gennemgang af vores flex-sensor. Vi har flex-sensoren, som vi ser til venstre, som så følges af servomotoren til højre. Servomotoren den fungerer som en viser, der så på vores 3D-printede skala her, at vi illustrerer, hvor meget sensoren den bøjer. Så vi kan som sagt se i takt med, at sensoren den bliver bøjet, så rykker viseren sig tilsvarende. Egentlig så var tanken også at inkludere en buzzer, som så kunne følge flex-sensoren i intensitet, men fordi vi havde en del problemer med at få de to ting ligesom matchet på en måde, hvor vi fik en behagelig lyd ud af buzzeren, så følte vi, at det ultimativt ville modarbejde den gode brugeroplevelse. Så i demonstrationen her, der påvirker vi altså udelukkende den her servomotor. Ja, det var egentlig det.